Hej og velkommen til min kanal. Mit navn er Carsten, og jeg taler her på denne her kanal i hvert fald meget om musik. Det som jeg kommer med i denne her uge er den danske version af hvad jeg købte i april 2023. Som sagt er jeg lidt bagefter, fordi jeg tilbragte 6 uger på sygehuset, og før det havde jeg naboen håndværker, som larmede så meget, at man ikke kunne optage noget, uden at der kom for meget en baggrundsstøj. Men her er resultatet af aprils indkøb. Og vi lægger ud med denne her. Det er Chris Rea's The Road to Hell. Og det er egentlig ikke en, jeg havde regnet med, at skulle købe, men på Mediamops i Tyskland, der skal man op på 19 euro for at få gratis fragt. Og jeg havde købt noget, så den her, sådan den fyldte det, jeg manglede for at nå fragtfri grænsen. Men jeg har ikke fortrudt det. Det er et ganske glimrende album, og det er fra 1989. Altså Chris Rea's The Road to Hell. Som Bruce Springsteens fan er jeg jo i gang med at genetablere min samling af Bruce Springsteen, så en af dem, jeg ikke havde på programmet, var denne her 18 tracks. Og mærkeligt nok, der er 18 tracks på den. Et udmærket album. Der findes bedre Bruce Springsteens album end det her, men det er ganske godt. Jeg har rejst meget i USA, og et af de bands, som jeg hørte meget på, eller lyttede til, var, da jeg boede i Florida, det var Sawyer Brown på Kiss FM. Og det her er deres album Drive Me Wild. Igen et album, som jeg fik relativt billigt. Det vil sige 35 kroner omregnet cirka. Og har jeg ikke fortrudt. Altså Sawyer Brown er et hyggeligt country rock band, som er værd at lytte til. Så har jeg købt tyske Eloys album Dawn. Det er et glimrende album, hvis man er inden for kan lide progressive rockmusik, så er det her sådan et ganske flot album. Og det her er så den digitale remastered udgave, Eloys Dawn. Eloy er for øvrigt lige udkommet med et nyt album, men det har jeg ikke hørt endnu. I marts købte jeg Santanas Live at Fillmore East, og nu fik jeg fat i Abraxas, et klassisk album fra, jeg mener, udkom i 71, men optaget i 1970. Og det var et, jeg i hvert fald lyttede meget til, og man også hørte meget i radioen, selv i Danmark. Altså igen en remastered version, og der er så nogle bonus tracks på den. Det er for eksempel, som er optaget i den 18. april 1970 i Royal Albert Hall. At jeg er fan af Uriah Heep er ikke nogen hemmelighed. Og jeg fik fat i Abominrock. Det er ikke det nemmeste at finde, fordi det er faktisk rigtig, rigtig godt album. Det er fra 1986. Og igen, et typisk Uriah Heep album. Og der er mange, der siger, ja, men Uriah Heep, det var Demons and Wizards and Magician's Birthday, Look at Yourself, Very Heavy, Very Humble. Altså de første albums i 70'erne. Men selv det seneste album, Chaos and Color and Chaos, eller Chaos and Colors, det er et fantastisk godt album, selvom der kun er Mixbox tilbage fra det oprindelige lineup. Men igen, Uriah Heep Abominrock kan godt anbefales. Styx, Crash of the Crown. Jeg ved godt, den udkom for i 2022, men jeg fik ikke fat i den. Og jeg var lidt i tvivl, fordi jeg var jo blandt dem, der tænkte, uden Dennis DeYoung, hvordan er Styx så? Men i mellemtiden havde jeg lyttet til The Mission, hvor han heller ikke var med, og synes det var ganske glimrende, så jeg besluttede mig til at gå ind på Spotify og lytte til det her album, og det var altså rigtig, rigtig godt. Selv uden Dennis DeYoung er det et glimrende album, så Styx, Crash of the Crown, anbefalesværdigt.
Transatlantic Kaleidoscope var et af de album med Transatlantic, som jeg manglede. Det er jo ikke fordi, at det her sådan er overvældende. Der er ikke ret mange sange på, men der er for eksempel You and I, som er et yes-nummer, som, og Conquistador, som er Yellow Brick Road. Der er sådan nogle, hvad hedder sådan noget, cover-nummer på disk nummer 2, hvor du hører Goodbye Yellow Brick Road, eller Nights in White Satin fra Moody Blues. Så det her, men så er selvfølgelig, hovednummerne er jo på disk 1, det her Kaleidoscope, hvor du har Into the Blue, 25 minutter og 11 sekunder. Så har du Shine 7:26, Black as the Sky 6:43, Beyond the Sun 4:29, og så slutter den af med titelnummeret Kaleidoscope, som var 31 minutter og 53 sekunder. Igen, Transatlantic er et fantastisk band, og det her er udkommet på Inside Out Music. Og vi bliver på Transatlantic, for det her kom den her mobbedreng. The Final Flight live at the Olympia. Olympia. Det er i hvert fald, hvad hedder det, optaget i Paris. Og det er en live-koncert, som er, hvad hedder det, som tager omkring 3 timer. Og det er et, og jeg kan lige prøve at se, om jeg kan få det ud af denne her. Vi prøver lige at hive ud, og så kommer den her. Transatlantic. Og så åbner vi lige her og folder ud. Og her. 3 CD'er og en DVD. Blu-ray med optagelsen fra koncerten. Og det er fantastisk. Det er fantastisk musik. Man bliver ikke træt af at høre dette band. Jeg kan også lige prøve at vise, og det gør jeg ikke så tit i de her opdateringer, men jeg laver en anmeldelse af band af, hvad hedder det, af dette her. Den her er et billede fra live-koncerten. Så lige, som man kan se, det er et fantastisk. Og det er selvfølgelig Neil Morse, og det er Peter Tavares og Røgne Stoltz fra Flower Kings, og ikke mindst Mark Portnoy på trommer. Så det er altså en supergruppe, der er stået sammen her. Anbefalesværdigt, jeg skal nok anmelde hele albumet i en separat video. Og sidst på listen er dette her. Det er Glasshammer. Og det er, hvad hedder det, CD'en, der hedder F. Og Glasshammer er også et progressive rockband fra England, som er rigtig, rigtig godt at lytte til, hvis man kan lide Yes, Emerson, Lake & Palmer og lignende. Så har man så en moderniseret udgave her. Virkelig anbefalesværdig. Hvis I ikke har lyttet til Glasshammer før, så prøv at finde dem på jeres streamingtjenester. Det er værd at lytte til. Det var alt, hvad jeg havde købt i april 2023, men det var kvalitet det meste af det, og nej, jeg vil sige det hele, og jeg var jo ganske tilfreds. Hvis ikke I har abonneret på min kanal, så gør det ved at trykke på abonner-knappen, og hvis I giver mig en thumbs up, så er det et like, som gør, at flere vil få mulighed til at se mine indslag. Tak for denne gang, og til vi ses igen.